Hey yo, hvad så sammen, og velkommen til den her video her. Det I skal se nu, det er en kampagnevideo, som jeg har skudt i samarbejde med OnePlus. Hvis I ikke ved det, så har jeg samarbejdet med OnePlus i en utallig række af videoer, blandt andet hvor jeg har været ved ProShop og sådan noget der. Det har været en mega video, hop ind og tjek den, hvis I kan se den. Men i hvert fald, så skulle vi skyde en kampagnevideo for OnePlus Nord 2 her, som I også har mulighed for at vinde. Det finder I ud af senere i videoen, hvordan I vinder den. Men i hvert fald, så har vi skudt den her mega fede kampagnevideo, hvor vi også har haft en fotograf med ud til at skyde den her mega vilde paintball video. Det er en reklamefilm, som OnePlus har ligesom lavet, og i samarbejde med mig, hvilket har været mega cool at være med til. Så tusind tak til OnePlus for at sponsorere den her video også, og så være med til at lave den her mega fede kampagne for OnePlus Nord 2. Tjek telefonen ud, den er faktisk rimelig god, fornuftig pris og sådan der. Men ved du hvad, lad os bare hoppe direkte ind i kampagnevideoen. Prøv lige at tjekke den ud, den er blevet spidsen, se her. Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag der står jeg ved Fondcenter Aalborg. Det står sammen med Jan, som har været så sød og så lånet os hele paintballbanen her, hvor vi skal skyde video i dag i samarbejde med OnePlus, fordi at de har udgivet den her OnePlus Nord 2, som vi ikke lige skal unboxe i dag, fordi det er lidt kedeligt. Vi skal lave en lidt federe video, en lidt mere utraditionel unboxingsvideo. Og husk at senere i videoen der forklarer jeg, hvordan det er, at man kan vinde sådan en OnePlus Nord 2 her. I dag der skal vi ud og spille paintball. Banen den er jeres. Der er fri kugler, og vi skal bare skyde hinanden. Det bliver godt, drenge. Gør det ikke det? Yes. Jeg har taget hele holdet med. Det er Byen Boys. Vi har Mikkel der. JK der. Benson. Lasse. Og Nicky. Okay. Jeg er helt ondt hernede, mand. Kom mig lige sådan lige ved siden af bolderen, mand. Det, som gør OnePlus Nord 2 til en flagship killer, det er både et hvidvinkel og så et ultrahvidvinkel kamera i den her telefon her, som skyder nogle rigtig fede billeder. Vi har været ude og skyde nogle her tidligere, ude på banen her, som jeg også kan se her på skærmen. De er pretty good, pretty crisp, all around, mega lækre til billeder, som den her telefon den kan skyde. Udover et mega godt kamera i den telefon her, så har den altså også en mega kraftfuld processor, samt en 90 Hz skærm. Er det passende 90 Hz? Jo, 90 Hz. Du får det hele, den her. Det er fedt. Det er fucking fedt. Den har også det her 65 watt warp charge, som gør, at den lader enormt hurtigt op. Så imens vi lige hopper ind og så spiller et game i gang, så får den lige lov til at lade en gang. Den er på 70% nu, men vi giver den lige lidt juice, imens vi er inde. Og så ser vi lige, hvor meget den har bagefter. Alright, den er deroppe 100%. Det er jævnt med hurtigt. 65 watt warp charge. Det går stærkt. Vi er færdige nu på paintballbanen. Husk nu og så tjek den her OnePlus Nord 2 ud. En ægte flagship killer telefon. I har faktisk også mulighed for at vinde den. Hop ind på OnePlus' Instagram, find opslaget med paintballkampen her, og så står der, hvordan man kan vinde en. Og ved du hvad? Vi er ikke helt færdige nu, fordi vi leger videre, når den her video den er done. Så drenge, er vi klar igen, eller hvad? Det er vi, mand! Let's go! Let's go!